I den her kontrabas instruktionsvideo vil jeg give dig noget inspiration til, hvad man kan spille hen over nummeret Cantaloupe Island. Nummeret tager udgangspunkt i F, og jeg starter med at spille bassgroovet og lægger mig tæt op ad det et par gange, og så går jeg over i at spille melodien, så du kan se, hvordan den også er og kan spilles på kontrabas. Så slutter jeg af med at spille et par rundgange, hvor jeg laver noget improvisation over en blanding af groovet, melodi og skala. Thank you.